æg passer generelt godt til sådan en julebord, og især med sild. Det smager fint, men de er ikke sprøde nok. Nu ser man over, at vi kommer ud med dem her. Nu kan de brænde med, så nu tror jeg dem op her. Så er der kun 5 minutter tilbage til, I skal servere dejligt stegt i sild i lag. Ja, tak. Bare pres på. Så, nu skal jeg vælge. Da jeg skal til at anrette min tallerken, der skal jeg jo tage et valg om, hvad for en af de 2 fisk, jeg skal tage. Vi kommer med den her. Den, der er dobbeltpaneret, den ser sådan mere bestandig ud på en eller anden måde, som om den er bedre coated, så jeg vælger at gå med den. Ja, den her syld, den smager altså rigtig godt. Den er rigtig godt til ryggen. Jeg synes, den ser fin ud. Den ser ikke så sprød ud, men det skal kablere den vel ikke, når den er i eddike. Så er der 2 minutter tilbage. Ja, tak. 2 stenhårde minutter. Så er der 60 sekunder tilbage. Ej, det var sæt. Ja, tak. Det er bare mad, du står og laver for ryst og sådan, mand. Det perfekte pocherede æg er, når hviden er kogt helt, og den blommer er løbende helt fuldstændigt. Så er der 30 sekunder tilbage. Ja, tak. Jeg vælger at bruge min kartoffelsalat som en bund, og min løgkompot som en top på selve anretningen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd væk fra jeres køkkener. God venner. Indtil et julefrokostbord uden stegt sild i lag. Og hvor er det dejligt at se, at noget så klassisk som stegt sild i lag kan have den variation, som I er kommet frem til. Vi glæder os til at smage, og vi starter med dig, Troels. Hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en stegt sild i lag med syltet løg, chips og friteret kapers og en sennepsmejr. Det smager godt. Sild er vel stegt. Ja, så bliver jeg glad. Altså, at gøre Bo glad, det var det, der var målet med min stegte sild i dag. Troels, du sagde rumæn, men det her er jo pankorast. Jeg synes, at det du kom ned og snakke lidt med mig, så kan du høre, at det drejer noget om en stor bus. Det forbandt jeg med, at skulle lidt mere penang på. Jeg blev en lille smule nervøs, fordi panko kan gå op i sådan en klæd kage, Ja. og den kommer op med. Det fungerer sgu meget godt, det her. Løgene er dejligt syrlige, og kabersen også. Man skal lige passe lidt på det med peberkornene. At man lige får dem ud af lagen, inden man lægger silden i, fordi man kan godt komme til at spise 5 af dem her på en gang, og så smager det kun af sort og peber, ikke? Men Troels, jeg synes også, det smager godt. Jeg er fuldstændig enig med Bo i det her. Pas på med peberkorn. Det der peberkorn, det havde jeg sgu ikke lige opdaget, det må jeg sige. Jeg havde ellers tørt det, men jeg ved sgu ikke, hvordan det lige kommer på der. Et lille fint trick, det med at komme nogle kartoffelchips på, fordi når du tager panko, det er lidt farligt, fordi den suger jo al væsken, så det bliver ligesom at udbløde noget brød. Der synes jeg faktisk, at kartoflerne de trækker det i en positiv retning. Det der med, at vi får det der crunch. Jeg tænker bare lige, det var lige præcis den der, den virkede der. Fin stegt sild. Tak for meget, Troels. Det var klart. Jeg er virkelig glad for at få den ros i forår. Altså, man bliver bare glad, og man vokser af at få ros, så det er jeg glad for. Natasha, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet stegt sild på bund af kartoffelsalat, og der er pocheret æg ovenpå, og nogle syltede eskalotteløg. hvis du kan skære en flydende æbleom over, den ikke løber, så bliver jeg sgu imponeret. Den her løber ikke. Nej. Jeg er totalt overrasket, at mit pocheret æg ikke løber. Altså, hvis der er noget, jeg kan stole på mig selv, jeg kan lave et pocheret æg. Pænt stegt sild. Fint stegt sild. Saftig og blød. Super. Yes. Ægget var ikke så smilende, men ægget ikke fungerer godt sammen med det her med de syrlige kartofler og den grove sennep. Hvor er jeg lettet? Anderledes, men jeg synes sgu, det virker det her. Jeg synes, at æggene gør, at det frisker lidt op på det her, og jeg kan godt lide balancen i det hele. Og så er det jo med hvedemel på det, og det er jeg jo tosset. Det var godt, jeg gik med den. Natasha, jeg synes, det er dejligt, at du går med hvedemel. Det bliver så lidt mere sart, fint stegt sild. Den er saftig, den er juicy, og det er nok en af de få gange, at jeg ikke vil trække ned på, at de pocherede æg er smilende. Fordi æg og sild kan bare noget sammen. Ja, hvor er jeg heldig. Den må ikke have mindre salt og peber. Men det er, fordi det suger så meget, når man så lægger det i lag. Tak for meget. Jeg har ikke dummet mig på dansk mad, så jeg er faktisk en lille smule stolt. Morten, hvad har du lavet? Jeg har lavet stegt sild, kartoffelsalat og lidt syltet løg. Very
Very Classic. Det skulle blive noget for en gammel turmand til mig. Fin stegsild, det må jeg sige. Rigtig fin sild. Dejlig kartoffelsalat nede under. Det er en god start. Hvis jeg skal sige noget, så synes jeg måske, at sursødmen i silden, den er lidt farvedæmpet. Den kunne godt have fået noget mere punch, den her. Den bider ikke rigtigt. Det er selvfølgelig træls. Jeg skulle nok have kommet lidt mere eddike i. Melet, ikke for meget, og det er jo godt, sådan som det skal være med sådan der. Så silden er classic, men den bliver mere mod på krydder, det havde været godt. Jeg må også sige, at det er en fin stegt sild, Morten. Og det er så vigtigt, at de stadigvæk er saftige og juicy. Jeg synes, det er fint, du lige smører silden indvendigt. Jeg kan faktisk godt lide et minimum af hvedemel. En rigtig dejlig ret, men du skal ikke være bange for at krydre, når det er en ret, hvor der indgår eddike og sukker, og så har du kartofler. Det er sådan en ret, der virkelig skal have godt med salt og peber, men en flot stegt sild. Tak for mad, Morten. Ja, tak for mad. Annette, hvad skal vi vide om din stegte sild? Jamen, jeg har lavet stegt sild med en lille kartoffelsalat til. Silden er rigtig fin stegt. Jeg kan rigtig godt lide sildeskrydringen inde i den. Dejligt! Men den er jo ikke så stegt sild i laget. Jeg synes, der mangler noget syre sødme til at bære den igennem på den konto der. Kartoflerne er dejlige. Jeg kan godt lide dildsmagen, men jeg synes, det mangler lidt krudt. Jeg synes, det smager godt. Perfekt stegt sild. Jeg kan godt lide, at du lægger den sammen som dobbeltfilet. Jeg mangler bare faktisk noget syre. Det der kapavsyre, som jo netop er, ved at du lige plumper den ned i eddike og lidt sukker. Pas på med at lægge det hele lavbær på. Vi kan selvfølgelig skrave det væk, ikke? Men hvis folk ikke er hvis folk så dygtige, som vi er, så man begynder at spise det, så kan man sige, så står man med en helt anden smag. Tak for mad. Tak for mig. Mia Maja, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet dobbeltpaneret sild på kartoffelsalat og med en løgkompot og syltet løg. Det er en fin stegt sild. Den har en god balance. Den er pænt krydret. Kartoflerne har bidet, og de er syrlige, og der er kapers til os, som hjælper på det hele. Syltet løg. Løgkompotten er måske lidt bleg i betrækket. Den kunne godt have fået noget syre og noget salt og peber, og måske en lille knip sukker for at trække smagen frem og gøre det hele sådan lidt mere umfangligt. Jeg var meget i tvivl med den løgkompot, så jeg er glad for, at jeg lavede min kartoffelsalat. Jeg kan godt lide, at der er noget typisk på den her satan her, og det gør altså, den virker rigtig godt. Det var det, jeg gik efter, så jeg er glad. Her synes jeg faktisk, at kapersen, de gør noget. De giver både noget konsistens, og så giver de den der kapav af salt, som jeg synes klæder den her ret. Kasper har lært mig, at kapers er god til at give et kapav, så tak Kasper. Jeg synes, det er en rigtig dejlig sild. Tak. Tak for mad. Tak for det. Så fik I prøvet kræfter med en af de store klassikere fra julefrokostbordet, nemlig stegt sild i lag. Og Bo, han er stadig glad. Det er jeg faktisk. Det var 5 rigtig gode stegte sild. Ud af de 5, der var der 2, der var rigtig, rigtig gode. Og det var faktisk Natasha Ja. Jeg tænkte, wow. og Mia Maja. I Masterchef 2020, der røg jeg jo ud til en head-to-head mod Natasha. Så at stå over for hende her igen, det er så nervepirrende, og jeg ved, hun er mega dygtig. Den vi kan sende videre til i morgen, det er... Det ville være fantastisk, hvis jeg gik videre nu. Nej. Og der kigger vi på første violin, den stegte sild, og der var den store stegte satan af en sild. Du er videre, Mia Maja. Så det er bare mega fedt, at jeg lige kan give hende en omgang den her gang. Nu står den 1. Så er vi nået til elimineringsrunden, hvor I 4 kæmper med de sidste 3 pladser videre i Masterchef Jul. Jeg skal videre, og jeg skal ud og have det sjovt igen i morgen, og være med i det her juleshow her på det. Vi bliver i det klassiske julefrokost. Det I skal lave i elimineringsrunden, det er... Hvis det nu kunne være mørbræd eller creme eller tarteletter eller sådan noget, så ville jeg blive rigtig glad for det, jeg plejer at lave. Tarteletter. Fantastisk. Det er min egen hjemmebane, så det er fedt.
Og Bo, du er jo en mand med meninger om julefrokost. Hvad er dit forhold til tarteletter? Tarteletten er en øvelse, som er svær. Fluffy, sprød, varm butterdej, fyldt med cremet fyld, som ikke må være for sauce, ikke må være for tørt. Og så skal det jo selvfølgelig smage, så ingen de synger. Jeg har det fint med tarteletter. Det er måske ikke min yndlingsret, men den er ok. Så det vi gerne vil se fra jer, det er altså tarteletter med hønskødsfyld. Og der er selvfølgelig 2 stykker. En til Bo og en til mig. Så er der håb forud. Nede i jeres køkken, der står der en gryde med en kogt suppehøn. Og I har et åbent spisekammer til jeres rådighed under hele konkurrencen. Jeg har det rigtig godt med tarteletter. Jeg kan lide dem, børnene kan lide det, og jeg kan bruge rester fra en stegt kylling for eksempel. Tarteletterne er bagt. Der er en halv time til det. Men den af jer, som laver den tartelet, vi mindst kan lide, bliver elimineret i dag. Og tiden starter nu. Planen hele året er at få lavet en rigtig god tartelet med masser af saft og kraft i. Jeg skal have lavet helt klassisk høns i asparges med noget ristet champignon i. Jeg tænker mig at lave hønsfyld med at bruge benkød, og så vil jeg gerne lave det lidt fransk-agtigt med champignon og med hvidløgssmør rundt omkring tartelettet. Jeg vil sige, at bruge hvidløgssmør, det er meget fransk, og det giver en lille twist. Inden for den her bundne opgave prøver jeg stadigvæk lige at lave min version af retten. Jeg synes jo godt, den kan se frygtelig kedelig ud, sådan en tartelet. Så den skal have lidt skud mellemøsten, lidt safran og lidt gurkemeje og en lille hint af kaj. Jeg tager et stykke af låret og overlåret og piller det, fordi det er det bedste kød, det sidder på. Jeg elsker tarteletter, så jeg har i hvert fald en idé om, hvordan det skal ende. For mig er tarteletter klassisk høns i asparges, så jeg overvejer egentlig ikke at gå andre veje. Så havde jeg lidt tænkt, at det skulle spot kyllingskin. Så der kommer lidt drøs af spotskin på. Champignon, de kan langt hen ad vejen stå og passe sig selv, så dem vil jeg bare godt have sat over med det samme. Høns i asparges er helt klart en af mine favoritter. Det er en dejlig form, den her. Kød, det får jeg plukket godt af det her lår, jeg har taget. Ja, så får jeg lagt op i en skål ved siden af, og så er jeg klar til næste skridt. Opbaksovs er sådan set ikke så svært at lave. Man skal sørge for, at melet lige bliver ristet godt af i noget fedtstof, gerne smør. Og så tilsætter man bare sin væske lidt af gangen, mens man rører. Hej Troels, Esmer, du har da lange ben foran. det var Man kan så sige noget. det. Jeg har altid lange ben foran. Det er jo lange. Tarteletter? Ja tak. Er du god til tarteletter? Jeg tænker 80% af mig står på tarteletter. Nå det. Ja, så jeg elsker tarteletter. Så den her, den nailer du. Det, hvis jeg ikke gør, så tjener jeg gør. Men det vil jeg rigtig gerne vise Jesper, at jeg har ret i den her, fordi jeg kan godt lide, jeg fungerer bedst under pres. Jeg skal videre. Okay. Og jeg vil gerne slå Natasha. Det er vigtigt. På den. Det er sindssygt, det er vigtigt. Hvorfor? Fordi nu har hun slået mig på fransk mad. Hun har også slået mig på en dansk sild. Nu skal jeg nakke hende på den her danske tartelet. Okay, og lad mig så lige høre, hvad det er, der gør den her tartelet så frygtelig god. Den er frygtelig god, fordi jeg har taget lårkødet. Tak. Ja. Og så kan jeg smage, at de her, de giver faktisk godt syre til. Ja. Det vil jeg have tænkt på, hvordan jeg skulle fordele i retten. Og du har sat dig selv under pres, jo. Ja, det har du, og det har du nu. Er ikke rigtigt? Men det synes Jeg skal lige op og... Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det skal være slam dunk i dag. Held og lykke. Tak. Noget af det, der kan gå galt med en opbakkesauce, det er at få klumper i, og det prøver man på at undgå ved at komme ved i lidt af gangen. Der er både noget konsistens og selvfølgelig smag, som der gerne skulle rammes. Jeg føler mig rimelig hjemme i at lave en opbakket sauce. Jeg skal bare have afstemt konsistensen af. Synes jeg er travlt. Travlt? Du har ikke mere travlt end de andre har. Du har altid så travlt. Jeg har altid travlt, jeg ved det godt. Sovsen tykner ikke. Jeg er faktisk hjemmepresset nu, hvor jeg kan se mine kyllingestykker. Det er faktisk godt. Den virker en lille smule forhastet. Så er der kun de 2 asparges på toppen, og de er pivrå. Svar rigtigt på dagens spørgsmål og deltag i konkurrencen om 3 professionelle stegepander fra Iva Trio.